Jeg tror, min egen værste tømmermandsanekdote, den stammer fra Le Mans, hvor jeg tager ned en gang om året for at kigge på biler, der kører rundt i ringen. Og det er en super hyggelig tradition, men det er også den ene gang om året, jeg tillader mig selv at drikke mig ned. Hvilket vil sige, det er også den ene gang om året, jeg har de styggeste tømmermænd. Og det er altid slemt, men det her ene år var det værre end alle de andre. Der var nogen, der havde lokket mig til at drikke Dr. Nielsen. Der er altid minimum en. Lige meget hvor stor eller lille sal. Der er altid lige en, der siger... Og sagen er, altså vi sover i telt dernede, og det er et godt stykke nede i Frankrig midt om sommeren. Jeg vil skyde på, da jeg vågner ved 8:30 om morgenen, der er vel 471 grader Celsius inde i det der telt. Og jeg kravler bare ud af det der sauna-varme-telt, ud af det der alt for skarpe sollys, ikke? Jeg havde det nærmest, som om jeg var ved at falde sammen i sådan en dynge af aske, ligesom vampyr, ikke bare... Det vil jeg lige sige, Elisabeth. Det gjorde vampyrer før Twilight, ikke? Vi skal have alle med. Nej, dengang glitrede de ikke bare i solen som en eller anden gay Gucci-punkt. Men jeg bliver så træt. Se mig, jeg hedder Edvard. Jeg er en paljetvampyr. Nej! Ud nu i brand for helvede. Nå, det er uvæsentligt nu. Jeg var kommet ud af det her telt. Og jeg havde det alvorligt dårligt, ikke? Altså, udover at jeg havde kylet fadøl ned dagen efter, så havde jeg lavet klassikeren 3:30 om natten. Der var en pølsevogn med dernede. Det er fordi guderne forbød, at man skulle tage til Midtfrankrig uden at tage et lille stykke Danmark med, ikke? Og der havde jeg jo stået 3:30 om natten i en 300 hestes brændert og bare været... Altså, udover at jeg havde kørt hotdogs ned, så havde jeg stået og været ernæringsprofessor over for alle de andre i køen. Jeg bare, hotdogs feder ikke. Så længe man spiser mere end 4. Altså, den første feder selvfølgelig, men alle de efterfølgende, de skubber i virkeligheden bare hinanden hurtigt igennem. De slanker nærmest. Altså, den første og den sidste feder, men det er teknisk set underordnet, om du spiser 2 eller 18. Og jeg ved ikke, hvor i det interval jeg ligesom var stoppet, men det var i den tunge ende, ikke? Og de der hotdogs, de havde bare ligget hele natten nu og gæret i en marinade af øl, Dr. Nielsen og egen sved, ikke? Og de ville ud. De kunne ikke vente på, røven blev klar. De var på vej opad med ekspreselevatoren, ikke? Så jeg kigger bare op på den der toiletvogn, der er der, så tænker jeg, okay, der er 2 problemer her. 1. Jeg er ikke sikker på, at jeg kan nå det op. 2. Selv hvis jeg kan nå det op, så kan jeg se, at der er kø. Og man har ikke lyst til at være ham, der står i morgenkøen med munden fuld af opkast, vel? Godmorgen. Altså, det er ikke nogen rigtig god morgen. Det er bare noget, man siger. Jeg har jo ikke drak Dr. Nielsen i går. Det... Øjeblik. Præcis. Jeg siger jo, det er det, man ikke har lyst til. Jeg ved ikke, hvorfor nogle af pigerne sidder sådan... som om I ikke har slugt mere ulækre ting. Formoder jeg. Men i hvert fald, jeg siger nok, det var det, man ikke havde lyst til. Så jeg gjorde det eneste, jeg kunne gøre. Jeg sank bare i knæ foran den skraldespand, der stod lige foran mig. Gik jeg bare i knæ, og så kastede jeg bare øl, pølsestumper og værdighed op. I hvad der føltes som en evighed. Det har muligvis kun været 30 sekunder. Det føltes uendeligt. Og da jeg ligger der bagefter på knæ, skælvende, koldsvedende, der tænker jeg, nu kan jeg umuligt synke dybere. Nu kan jeg umuligt synke dybere. Prøv at gætte, om jeg kunne det. Prøv at gætte, for da jeg kigger op igen, står der 3 drenge i 12-13 års alderen. Med hver sit stykke papir. Og så siger den ene af dem, må vi godt få din autograf? Set i bagspejlet ville jeg ønske, at jeg havde gjort en af 2 ting. Det bedste, jeg kunne have gjort, det var bare at sige, autograf? Ja. Peter Mygind, værsgo.
Så bare sats på, at de gik derfra og tænkte, det var ikke ham, vi regnede med, det var lige. Men når jeg nu ikke tænkte på det, hvis jeg i det mindste lige havde rejst mig op, ikke lige genvundet lidt pondus, ikke lige spyttet lidt pølseskin ud. Ikke? Det gjorde jeg ikke. Jeg blev siddende på knæ. Med armene rundt om min nye bedste ven. 40 centimeter for det der 2,5 liter maveindhold, jeg lige havde katapulteret ud. Ikke? Spørg den første dreng. Hvem må jeg skrive til? Okay. Jeppe, værsgo. Siger til dreng nummer 2. Lige et øjeblik. Og tager anden runde, mens de høfligt står og venter. Altså sådan, hvor jeg egentlig bare primært kastede sur luft op, ikke? For en, der aldrig selv havde prøvet det her, og som bare observerede det, der ville jeg jo bare ligne en galning, der sad og råbte af det, jeg lige havde kastet op før. Og så kommer måske det mest sølle øjeblik i min karriere, hvis ikke mit liv. For da jeg spørger den tredje dreng, hvem må jeg skrive til, så står han bare sådan lidt og fjetter med papiret, så. Jamen, jeg behøver egentlig ikke, det var mere det så. Kom tilbage!